Hej og velkommen til. Jeg viser måske den perfekte gaveidé til en kredsende køber. Det er en Infinity 9 Cube, hvor nærmest viser lysene flere gange igen. Jeg vil lige prøve at tænde, så I kan se. Det er glas, man kan se her. Tænd her. Der ligger 9 lys i den. Men fyrefærdslysene, hvor man bare bruger i den. Det er i hvert fald en rigtig hygge lys, i hvert fald, vil jeg sige. Ups. Normalt pris er op til mellem 800 kroner sådan en her. Nogle gange kan man få dem på 400, når det er på tilbud. Men det er ikke så tit. Så skal vi se, den er tændt. Se om vi kan komme lidt tættere på, så man rigtig kan se, hvordan den ser ud. Og den giver et rigtig flot lys, som man kan se igennem videoen. Helt synligt. Det ligner, der er flere tusind videoer af lys, så den er rigtig smuk. Og der er som sagt kun 9 lys i den her. Så. Hvis man zoomer ned, der kan man se. Der er kun 9. Men den er rigtig flot. Men altså en Infinity 9 Cube. Så hej.